Ja, så er vi klar til at køre en test på vores nye kastanjeskræller. Den er bygget op af sådan et 315 mm kloakrør med en afstandsring inde i her, så at der passer sammen med kanten på spanden her, så når den kommer ned i, så lægger den hele tæt. I bunden har jeg bare sat et stump lægte med et hul i, der passer til knivene her, som er monteret på den aksel her. Bare et stykke 10 mm gevindjern. Og noget krydsfiner, hvor jeg har sat nogle hobbykniv på. I skår den falsk, så den kan komme af med skrællerne. Sat nogle skiver imellem, så jeg kan justere skæredybden. Og der er bare en enkelt skive imellem nu, så ellers så tager den for meget af. Så den passer ned i hullet der. Så er der sådan en holder, akselholder her, som vi lige kan sætte ned over her, så den ikke kan sidde og vibrere alt for meget. Og så på akslen her sætter jeg en boremaskine lige om lidt. Så har vi årets kastanjehøst, eller noget af det. Med hul i. Ja. Det er bare at lave en video. Så. Og. Jeg skal bare gå i gang med at snitte. Og sådan en her, der har fået lidt, den er altså relativt nem lige at pille skallen af, hvis det er det, man vil. Og ellers så skal den bare lige have lidt længere. Selvfølgelig koster det lidt på kastanjen. Kamera, jo. Det koster lidt på kastanjen. Bliver lige snittet, ligesom med en skraldekniv. Men bare man har nok af dem, så gør det vel ikke så meget. Så lad os bare lige pille dem op, der er blevet ren. Sådan en kvarter 20 minutters arbejde. Så skal de lige skylles, og så kan man jo lave alt muligt ud af dem. Puré, eller riste dem i sukker, eller